Nu er vi på vej med en færge 3 timer ud i tåget farvand for at gå ud i en ørken, det mest øde sted i Danmark, og opstøve en satankult. Det er planen. Der er foregået nogle ting, som har karakter af ondskab. Det er satanister. Der var selvfølgelig nogen, der sagde, så der er vi godt nok ud til midnat. Natten til den 13. maj. Det er der, vi skal være på Anholt. Nogen vil nok betragte som ondt. Der er jo ingen grund til at vælge Anholt. Det er, hvis man skulle gemme sig afsted, så kunne man komme længere væk fra noget som helst. Tog det vandre hjem? Jeg blev rimelig skræmt af det, og det er også derfor, det er så mange år siden nu, at det stadig har gjort så stort indtryk på mig. Hvordan ondt? Ligesom voodoo, onde øjne eller noget af den stil. Okay. Det er faktisk sket nogen af farvet vildt, men det har som regel været nogen, som var retarderet. Det bliver ondskabsfuldt, der hvor det handler om blod og mor og børneoffringer og sådan nogle ting. De forstod, der var begravet nogle piger derude. Hvis vi er hovedpersonerne i en gyserfilm, altså, så er vi jo ultimativt de dummeste mennesker på jorden, ikke?